på vores museumsmagasin har vi en ret fornem og omfattende samling af pedalbiler. For nogen kan det være lidt kedeligt med en pedalbil, men det er faktisk et stort samleobjekt rundt om i verden. Her der er det en meget fin pacecar, som vi har i samlingen. Den er vi lidt stolte af. Pacecar, det var den, der kørte ud foran alle de andre racerbiler. Hvis der var sket noget, så skulle de køre langsomt, de andre. Her der er det en fin Alle Chalmers traktor med original autograf fra direktøren på fabrikken. Den er også spændende. Vi har over 100 pedalkøretøjer i vores samling, og vi har besluttet, at vi ikke skal have flere, lige så snart at vi når op på 200. Så vi vil altså gerne købe nogle stadigvæk til vores samling, så vi kan udstille dem, når vi får bygget vores museum færdigt. Men der er rigtig mange smukke og fine gamle imellem. Her, den er helt tilbage fra 20'erne. Og så er der heste med pedaler og en jeep og rigtig meget andet. Vi har også en fin Austin J40. Den kan man se her lige om lidt. Og den kører de race med i England. En meget populær model. Og folk går meget op i, hvem der vinder og hvordan de er blevet restaureret. Når vi får bygget vores museum, så skal alle køretøjerne udstilles, så at de kan ses ordentligt. Det er lidt svært lige for tiden, fordi at vi ikke har så meget plads til at udstille dem på. Her er der en fin racerbil med pedaler, og bagpå der står der, at den har været med i et økonomiløb i 1961 for KDAK. Det var Kongelig Dansk Automobilklub. Sådan nogle her er der mange, der kender, fordi at de blev brugt i filmen Far til 4, hvor Lille Per kommer kørende på den. Og her der er en stor, flot samling af pedaltraktorer og speciale børnecykler og knallerter i børnestørrelse med pedaler. En rigtig fornem samling af sådan nogle ting. De store biler, dem er der også pedaler i, bare på en anden måde. Men dem kan man se, når man får en rundvisning på museumsmagasinerne. Det koster 100 kroner per person. Det er vist ret billigt. Og rundvisningen den varer over 2 timer. Her er der en meget fin Vauxhall racerbil med boattail, og ved siden af det den blå, det er noget, der ligner en Alfa Romeo eller en Bugatti. Også en rigtig spændende en. Alle bilerne kan man se, når man får en rundvisning på museumsmagasinerne. Og husk, vi vil gerne have flere biler til samlingen. Også materiale. Her der er det et gammelt postkort fra 1906 med en pedalbil.
Og her kan man se, der findes bøger med gamle pedalbiler. Ikke på dansk, men på engelsk. Men der kan man se, at der er meget interesse for det. Hvis du kan lide vores videoer, er du velkommen til at dele dem eller give os et like, så vi ved, om vi skal lave flere.